Jeg synes dog, det er lige lovligt flammer, I sådan spiller ud over mig. Det kan jeg ikke lide. Jeg har jo kun nytår en gang om året, vil jeg så sige. Albers! Hallo. Nu som om du sagde, det er så ulækkert, de spiller ud over. Er det øl i håret, mand? Det var ikke sjovt, men jeg var sjovt. Er vi klar?